Eller, har du set en af Betty, ja? Mm. Er det hende med de store? Oui, Betty Babs. Hun har så store babser, at hun ikke kan holde dem indenbords. Jamen, kan du ikke synge sang om hende? Oh, oh, oh. Oh. Man blir helt nervös. Alle kender hennes babser, og de unge mænd kollapser, når de ser Betty Babs gå forbi. Men oui, hun en rigtig steg, en et kevili. Betty, hun en dejlig pi. Liv og glade det, hennes bluser så små. Alle sammen får nogle pænt at kigge på. Alle kigger på Bettys krop, måske en babs eller to. Det er pas barok i bonbon land, det er ikke flau. Men non, det er bare sjov. Og en petit smule el. Oui, hun kan ligne en fotomodel. Men Betty har for mig et mas med at holde. Jeg bare får nu det på plads. Prêt à porter, kan hun glemme alting om. Vi elsker hende her, ah, det ville føles tom uden Betty. Åh, det smuttede igen. Kan jeg vide, hvor de bakser, de har tænkt sig, de skulle hen.